Vi skal godt nok blive hurtigt for at hente dig. Værsgo. Kan du have en god dag? Tak. Tirsdag morgen var foreningen Elsk Faglund tidligt på færde for at dele smil og frugt ud til eleverne på Faglundskolen. Du har en god dag i din cykelhjelm. Kan du have en god dag? Vil du have en banan? Ja, hvorfor ikke? Vi øver os i at vise venlighed og hjælpsomhed og gæstfrihed. Og det gør vi så ved at dele et søgt forslag til de her folk, som kommer forbi i dag. Fordi vi gerne vil hjælpe dem til os at få noget venlighed, og så kan de gå ud og være venlige hos andre eller ved andre. Og forhåbentlig så får de en god dag i skolen i dag, så at der er masser af venlighed på skolen i dag. Der står, det lyser som en stjerne. Hvad siger I til at få sådan et æble her fra morgenstunden, et stykke frugt? Jeg bliver bare så glad. Bare det at få en gave, det synes jeg da er utroligt. Det samme han sagde. Synes du det samme? Kan du godt lide æbler? Ja. Ja. Og hvad synes du om, at der står nogen og siger godmorgen, når man kommer i skole og sådan noget? Det er fedt. Hvorfor er det vigtigt at gøre sådan nogle ting som det her? Jeg tror, det er vigtigt for, at hvis det skal være et godt sted at bo, så skal der være masser af venlighed og masser af hjælpsomhed og masser af gæstfrihed. Fordi ellers så bliver det et træt sted at bo. Men hvis vi er venlige mod hinanden, så bliver det rart at være. Så derfor gør vi det. Okay.